Hej, velkommen til den her lille video, som er den første af en lille serie, hvor jeg forklarer lidt om nogle af de her grundbegreber i projektledelse. I kan finde mere om det på side 93 i bogen. Der står nogle af de her begreber faktisk ret godt forklaret. Jeg vil lige sådan kort skitsere det ved hjælp af lidt Lego. Så ved hjælp af de her Lego-klodser, så vil jeg lige kort sådan forklare, hvad det er, de her forskellige grundbegreber går ud på. Jeg har et lidt større projekt, jeg skal i gang med. Det er et hus, jeg skal have bygget her. Jeg har min projektgruppe. Jeg har nogle forskellige elementer, som indgår i det. Jeg har nogle håndværkere, der skal udføre arbejdet, og nogle forskellige maskiner. Hvis vi starter med Work Breakdown Structure, så handler det egentlig om at få brudt projektet ned i de her underelementer, altså få brudt det ned i de her bidder, så vi kan begynde at få overblikket over, hvad projektet egentlig går ud på. Hvis jeg skulle illustrere det med den her lille mur her, så vil det være, at overordnet, så vil jeg lave en firkant her, hvor jeg vil skrive mur. Og nedenunder den, jamen, så kan jeg se, så består den af nogle klodser. Længst for neden her, der har jeg de blå. Så jeg skriver blå her. Så kommer rød. Og så kommer gul. Og til sidst så kommer den hvide. Det kunne så være, at jeg havde forskellige delelementer nedenunder, som de her bestod af. Når jeg laver den her Work Breakdown Structure, så gør jeg det, at jeg arbejder fra venstre mod højre. Altså systematikken, det er den nederste, det er længst ud til venstre. Så kommer den næste. Her anvender jeg bogstaver. Jeg ved godt, at bogen anvender tal for at kunne have et eller andet at identificere ud fra. Men der er flere andre steder, hvor vi også bruger tal. Så for at gøre det helt tydeligt, så bruger jeg bogstaver her, så I kan se, så I kan genkende, hvor det er, de her elementer indgår i de næste funktioner. Så altså, når vi snakker Work Breakdown Structure, så handler det om at bryde projektet ned i delelementer, og de går fra venstre mod højre. Og hver af de her underelementer kan have yderligere underelementer og deles yderligere ned. I kan som sagt finde mere om det i bogen på side 93. Lige om lidt så kommer der en video mere om aktivitetsliste, altså hvordan det er, vi laver ud fra Work Breakdown Structure, laver vores aktivitetsliste. God fornøjelse.